Yes, jeg vil så bevise Pythagoras læresætning er sand. Den lyder a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Og måden man kan vise det på er via den her struktur her, som er 4 retvinklede trekanter, som danner den her retvinklede firkant i midten. Jeg ved, den er retvinklet, fordi at, der er 180 grader i en trekant, og den har 90 grader, så det vil sige, at der er 90 grader tilbage. Så det vil sige, at V her og U her er lige med 90 grader i alt. Og da V her er den samme som V her, så vil det så sige, at U plus V her også giver 90 grader. Og da det er en ret vinkel, så vil der være 180 grader i alt. Og så minus de 90, der er, så giver det 90, og det vil så bevise, at den her vinkel her, den er 90 grader. Så vil jeg så bevise, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og det kan man gøre ved, at der er to måder at regne arealet ud af den her firkant på, hele firkanten. Den ene er at sige A plus B i anden. Den anden måde så er så at finde arealet af hver af de her firkanter her, og gange det med 4, fordi der er 4 af dem, og så gange det med det her herinde i midten. Eller lægge det til derinde i midten. Og det kan man gøre ved at sige en halv gange A gange B gange 4, da der er 4 af dem, plus C i anden. Jeg vil så bevise, at det her er det samme som det her. Og det kan man gøre ved at reducere den her. Nu vil vi starte med at reducere den ene måde, som også vil hedde A, B gange A, B. Eller A plus B hedder det måske. Nu skal jeg lige prøve at tage det om. Yes. Og det gør man ved at sige A gange A, som er lige med A i anden, A gange B, som er lige med A, B, og så B gange A, som også giver AB, fordi de giver BA, det er det samme som AB, plus AB igen, og så B gange B, som giver B i anden. Den kan man så reducere endnu mere ved at sige A i anden plus 2AB plus B i anden. Så vil jeg så reducere den her, og det kan man gøre ved at først lige udligne det her, som giver 2, så kan man sætte dem her sammen, så det giver A, B plus C i anden. Så jeg så viser de ens, og det gør man sådan over for hinanden, er lige med 2AB plus C i anden. Og da der er 2AB på begge sider, så kan vi så bare sige 2AB minus 2AB på begge sider af lighedstegnet, som så vil give A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og det er så beviset for Pythagoras læresætning.